Og så kunne jeg godt tænke mig lige at lige tæller sammen her. Her er 14 stolte cykelambassadører. Så lige kigger til mig, ikke? De skal sammen være med til at lancere Kræftens Bekæmpelses nye kampagne Træd til. Gennem 3 årlige cykelevents skal Træd til sætte fokus på motion og forebyggelse og samtidig samle penge ind til kræftforskning. Det egentlig drejer sig om i bund og grund, det er at lave noget, som giver os en mulighed for at dyrke motion, og så bruger vi cyklen som værktøj. De 3 events består af et motionscykelløb på de danske landeveje, en uges træningslejr på La Santa og en tur til den legendariske bjergtop Alpe d'Huez, som ses på billederne her. Nu vil jeg så gerne give ordet over til nogle af vores ambassadører, hvor Dennis Ritter, som vil prøve at køre de næste par minutter igennem og styre dem så godt han kan. Jeg er født ind i en cykelfamilie, og nej, det er ikke den cykelfamilie. Ole Ritter er ikke min far. Der er mange, der spørger. Der er utrolig mange, der spørger. Der er også mange, der ikke spørger, men bare konstaterer det og siger, jeg kender godt din far, jeg kan godt huske ham, han var god. Nej, min far hedder Kjeld, og han er kranmontør, og du kender ham ikke. Min motivation for at være ambassadør på Træd til, det er, at jeg ønsker sygdommen kræft hen, hvor peberet gror. Og jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, for at slippe af med den sygdom, for at bekæmpe den sygdom. Den skal væk. Jeg har selv haft familiemedlemmer, der har været ramt og også er døde af det. Og da så det her projekt opstod, og jeg fik mulighed for at være med på det, der skulle jeg ikke tænke mig om ret mange sekunder. Faktisk ikke engang et sekund. Det kunne ikke måles så kort tid, jeg skulle tænke mig om. Fordi at det her det kombinerer muligheden for at gøre noget godt for andre, samtidig med at man gør noget godt for sig selv. Ja! Godt gået. Saxo Bank er en af deltagerne ved Træd til, og direktør Lars Seier Christensen har også en personlig motivation for at støtte kampagnen. Når man som barn har set sin egen far bukke under for den her forfærdelige sygdom, så er det ikke svært at engagere sig, når muligheden byder sig. Jeg synes, det er dejligt, at man kan kombinere mange gode ting i en. Altså motion og sundhed for ens medarbejdere, et godt formål, nogle gode oplevelser og det også generelt at støtte cykelsporten, som lægger os meget på hjertet. Det er en fin kombination. For andre er det den hjælpende hånd til at komme op på cyklen og ud og dyrke noget motion. Jeg dansede sidste år, og efter det lavede jeg overhovedet ikke noget fysisk. Indtil foråret, det vil sige i hvert fald et halvt år, lå jeg virkelig på den lade side. Og så i foråret, så tænkte jeg, at nu måtte jeg gøre noget, fordi jeg trængte virkelig til at komme op på 5. sal, uden at blive forpustet. Altså, jeg valgte at blive ambassadør, fordi jeg blev spurgt, og på det tidspunkt havde jeg lige købt en racercykel, og havde svært ved at komme i gang. Og så tænkte jeg, at det var sådan et fantastisk fællesskab, som samtidig ville noget godt. Det havde ligesom en mening bag andet end bare at træne, så det var ligesom hele pakken på en gang. Det var jo som sendt fra himlen, synes jeg. Yes! Du kan læse mere om de forskellige events og se, hvordan du deltager på trædtil.dk.